Og action. Og goddag og velkommen. Det er så simpelthen blevet lørdag. Jeg har lige kørt 3,5 timer med American Truck Simulator. Det er så lørdag den 7. oktober. Klokken er 1, og jeg vil lige skrue mine patienter. Det er fordi, når jeg optager på skærmen, så prøver jeg at dæmpe lyset lidt. Men det er i hvert fald blevet rigtig sådan efterår, blæser rigtig meget. Og jeg har glemt at lukke mit vindue i køkken, så det var simpelthen stadig åben 4 timer. Så det skal jeg lige have lukket. Men klokken er 1, men det regner jo ikke, så jeg kunne godt gå en tur. Men jeg skal uploade det der 45 GB. Det kommer der altså nu her. Yes. Jeg var dybt optaget af min køretur, som jeg mistede 5-10 minutters optagelse. Så første gang jeg gjorde det på 50 timer, og mistede 5-10 minutters optaget med at køre, fordi jeg blev så optaget af det der. Så det vil ske en gang imellem. Jeg har en chat hindbærbrus, men jeg har en medisterpøls. Det holder sig til den 29. Jeg tænkte på at lave den lørdag og søndag til dag. Det kunne jeg godt, men jeg kunne selvfølgelig også bare vente til i morgen, så til lørdag, søndag og mandag. Yes, den 26. lørdag, så det kunne jeg også gøre. Der kommer penge torsdag morgen, så hjem så kan der være fumatisterpøls søndags og mandag. Så er der kun så tirsdag og onsdag tilbage. Yes. Lad os lukke her. Åh, altså lugter tobaksrøg. Det er fordi der er nogen, der lufter ud. Det tror jeg jo, at deres, når de sidder og ryger ind i deres lejlighed, så lufter de ud. En gang imellem fra hoveddøren og sådan nogle ting, så kommer det væltet røg. Det kan man faktisk godt lugte. Når man ikke ryger, kan man godt lugte. Hvis man har en underbo, som ryger rigtig meget, som lufter ud. Eller en nabo, så kommer alt deres dårlige røglugt ud fra lejligheden. Og så siver ind i ens lejlighed, det kan man godt lukke. Yes, jeg har røget 25 år cigaretter, jeg skal ikke være så sammen. Man må gerne ryge mit hjem også, men så skal der være åben. Altandør, der skal være åben som vinter gennemtræk. Man må ikke sidde og ryge, hvis der bare er helt lukket her. Så et normalt. Så man må godt ryge i min lejlighed, det må man godt. Og, men der skal bare være åbent, så der er luk, så røgen ikke sætter sig. Men jeg har lige siddet og snakket over 3,5 time på engelsk. Og jeg fik ikke sovet sådan, så klokken 3 i nat og op klokken 9, så jeg fik ikke sovet specielt meget. Så yes, jeg vil så bare lige lave en video. Også god lørdag, god weekend. Så vil jeg komme videre med det her. Yes. Cut.